Jeg hedder Henrik Iversen, og jeg er produktionsteknologstuderende ude ved UCN. Jeg er i praktik ude på Aviatek. Her ved Aviatek, der producerer vi jo nok hovedsageligt ting, der bliver brugt i fødevareindustrien. Det kan være dele af pumper, der bliver brugt rundt omkring på for eksempel mejerier og bryggerier og så videre, faktisk rundt omkring i hele verden. Aviatek, det er en virksomhed, der gør sig inden for friktionsvejsning. Og det fungerer simpelthen ved, at man sætter to emner op imod hinanden. Og så via varme, når de gnider imod hinanden, så bliver de faktisk sammenføjet. Vi tager bare dataen ud for det hele. Ja. Min indgang til produktionsteknologuddannelsen, den kommer så faktisk af, at jeg tidligere er udlært kleinsmed. Og efter det, der har jeg sådan set rejst rundt i hele Norden som, som siger, supervisor på byggeprojekter på stålhaller. Og så tænkte jeg bare, at jeg trængte til nogle ekstra værktøjer i værktøjskassen. Trængte til at lære lidt om, hvad det teoretisk betyder at være leder i en meget omvandrende dagligdag, kan man sige. Nogle gange så kunne det være lidt sjovt at se, hvad der er, de regner deres priser ud fra. En produktionsteknolog kan i virkeligheden begive sig i forskellige områder af en virksomhed. Vi kunne arbejde med, det kan være produktion, det kan være logistik, eller det kan være kvalitetsudfordringer. Jeg er meget rundt i produktionen for at snakke med mine kollegaer. Og det handler faktisk rigtig, rigtig meget om, at langt de fleste af de gode idéer, at jeg kan få til at prøve på at forbedre nogle ting, det kommer faktisk fra medarbejderne. Jeg kommer jo ikke med 500 års viden og ved, hvordan man har gjort det her i de sidste mange år. Men jeg har til gengæld en masse folk herude, som har gjort det her de sidste 10, måske 20 år. Chancen for, at de ved mere om det, end jeg gør, den er meget, meget stor. Jeg vil helt klart anbefale uddannelsen til folk, der har nogen, hvad skal man sige, en idé om, at man gerne vil have noget, der er lidt bredt måske. Altså, nogle de overvejer ingeniøruddannelser, nogle de overvejer maskinmesteruddannelser, og de er jo selvfølgelig også super, super fine til alt det, de kan. Men jeg tror bare, at vi er sådan et, hvad skal man sige, et gyldent mellemled et eller andet sted. Og det tror jeg, det fungerer rigtig godt for mange mennesker. Jeg vil selv gerne ud og have noget ansvar, og det tror jeg, uddannelsen den gør for mig.